lige meget hvad, så kan du genspille det på hendes video. Prøv lige kom videre med livet. Du ved også ikke, jeg givet. Kom videre, fordi det her. For vi er stil. Jo, du kan ikke en skid, for du var ikke parat til at møde MCB. Møde fucking en, der er mindre kif end dig. Jo, sådan er det bare. Det er ikke den leg. Du vil lege med mig. Nej, vi kører ud af det. Seje, pege. Ok. Det er fandme i orden, den er lyd der. Hvor nu optager jeg? Jeg er forelsket Sofie Spies. Jeg er forelsket Sofie Spies på morgen. Var det? Jeg er forelsket Sofie Spies. Personlighed og så en stor søn er fucking lækker. Og hendes søster. De kan have fedt og blad. Jeg prøver virkelig at drikke noget væk. Jag bygger upp och du river ner. Du gör mig så lagt och vägrar ge upp. För jag klättrar upp och du drar mig ner. Vi måste ta ett snack förut. Du måste flytta på dig. Rapper on the beats, der er ingen glitch i den her rapper. Det er kun ham, der står og grabber. Står og tænder sin smøg. Det er ikke en løg, han kan ikke få noget røg. Du snakker ikke om din mor. Ja. Så hvad siger vi igen? Næste gang du går med skolen, så godt fucking, så slår jeg dig ihjel, Frederik. Slå dig ihjel! Har du hørt det, Frederik? Har du hørt det? Slå med dig ihjel! Vi slår dig ihjel, din luder. Vil du sige mere? Ja, det ting, den er gået til fremtids, Frederik, ikke nutids. Du er derude et sted. Jeg vil rigtig gerne have, at du fortæller om, hvad for en plan du lige har lagt for os i aften. Vi finder lige Frederik. Jeg er i gang med at... Live? Vi går på live. Skal du score nu? Altså, nej! Bare så du ved det, jeg smutter kun fordi Sofie siger, at jeg er dårlig. Så bliver det så smut. I klumpen og raske penge. 2011 produktion. Hele verden drejer rundt. Ja, den drejer sig ikke kun om dig. Oh nej. Hele verden drejer rundt. Og den drejer sig ikke kun om dig. Hele verden drejer rundt. Og den drejer altid den samme vej. Det var planen. Taberfilm, mand. Mette.